Jeg tager ikke tilbage. Men vi skal jo stadig sætte hjertet på plads. Min krog er revnet. Et slag mere, og så er det slut. Maui, du bliver nødt til at sætte hjertet på plads. Uden min krog er jeg intet. Det er ikke rigtigt. Uden min krog er jeg intet! Vi står kun her, fordi du stjal hjertet til at begynde med. Nej, vi står her, fordi havet sagde, at du var noget særligt, og du troede på det. Jeg er Vaiana af Motunui. Du skal sige ombord på min båd. Farvel, Vaiana. Sejle med over havet. Jeg sætter ikke livet på spil, bare fordi du vil bevise, at du er noget, du ikke er. Og sætte hjerte på plads. Havet valgte mig. Det valgte forkert.